Nikolaj Krikau, vi sidder her dagen før, og vi skal til Sydfyn og møde GOG i 8. spillerunde. Og jeg kan huske før sæsonen, at der var du meget imponeret over GOG i den træningskamp, hvor vi spillede med dem nede i Middelfart. Hvordan synes du, GOG har præsteret i den her sæson? Jamen, jeg synes, som træningskampen indikerede, så har GOG et rigtig stærkt hold og har rigtig, rigtig mange spillere, så de kan holde stort tryk i lange perioder af kampene. Og det synes jeg også, de har fået den gode effekt af, som de havde håbet. De har fået en rigtig flot sæsonstart. Du har før nævnt, jeg kan se, du har udtalt i pressen i dag i hvert fald, at du ser GOG som potentielt top 4 hold. Det mener du stadigvæk helt? Ja, det mener jeg. Jeg er med på, at der er nogle af de sædvanlige top 4 hold, der har muligvis et højere topniveau, og i hvert fald en bedre startopstilling. Men GOG har vanvittigt mange spillere til rådighed, og de har rigtig mange spillere til rådighed, som kan de samme ting, og mange kilo og rigtig meget power. Gode kompetencer i kontraspillet i næsten alle bagspillerne. Så jeg ser dem stadigvæk som en alvorlig kandidat til top 4. Nu kan jeg næsten regne ud på forhånd, at vores indgang den er, som den plejer. Det er en 50-50 kamp for os, uanset hvem fanden vi møder. Men hvordan skal vi tage ned og tage point med hjem fra GOG? Ja, det er rigtigt. Vi har stadigvæk en 50-50 tilgang. Det har vi også i morgen, når vi skal til GOG. Sådan høre, at det på nogle medier i hvert fald har været en lille smule misforstået. Det er jo ikke, fordi vi ikke godt ved, at bookmakerne eller sandsynligheden måske ikke hedder 50-50. Men det er den mentale tilgang, vi ynder at gå til kampene på. Vi tror benhårdt på, at vi kan tage til GOG og vinde. Vi tror også benhårdt på, at vi kan tage til GOG og tabe. Og vi går selvfølgelig efter den mulighed, der er for at vinde. Skal vi vinde i morgen, jamen så er det jo lidt flosklernes paradis, forstået på den måde, at vi skal jo holde GOG fra og sådan score et stort antal mål på kontra. Og det lyder meget mere banalt, end det er, for det er i virkeligheden helt vildt komplekst at kunne løbe rigtigt og godt og viljestærkt hjem på GOG. Så der bliver en nøgle der. I har trænet rigtig meget taktisk her i løbet af ugen, helt specifikt på GOG-kampen, men nu har vi haft næsten 2 ugers kamppause. Har det noget, der bekommer os vel? Det er svært at sige. GOG har jo haft en uge også. Jeg tror ikke, at det gør den store forskel, om det er 7, 10 eller 12 dage lige på det her tidspunkt. Vi har brugt de første par dage til at få restitueret lidt, og så har vi brugt de sidste par dage her til at træne meget taktisk. Så det må vi se i morgen, hvad det har effekt. Men vi har stadigvæk god tro på tingene. Det forsvinder ikke over 12 dage, heldigvis. Held og lykke. Tak. Yeah!